Hej, jeg hedder Solvej, og velkommen til vores første video her på Brunevejsbloggen. Jeg har besluttet, at den her video den skal handle omkring parforholdet og kærlighed og 2012. Det jeg har gjort, det er, at jeg har været ude og undersøge, hvad er det egentlig alt det her omkring 2012, og det her med det nye energiskift og de nye indsigter, vi får, og al den her transformation, der er snakket om. Og så har jeg prøvet at sammenholde det til parforholdet. Og det er egentlig nået frem til den her konklusion, som jeg gerne vil dele med dig. Det er, at jeg tror på, at 2012 kommer til at handle rigtig meget omkring den personlige frihed og det personlige ansvar i parforholdet. Og det bygger jeg faktisk på, at jeg kan se, at der er en tendens til, at meget af det her, der sker omkring os i verden, det handler meget om det her med at styre mennesker, eller lade at styre andre. Så jeg tænker, at hvis du lige nu oplever turbulens i dit parforhold, så kan det meget vel være, at du ligesom er med på den her udvikling, den her transformation, som handler om, at du enten er i nogle relationer, hvor du lærer at styre, eller hvor der er andre, der styrer dig. Så det her med den personlige frihed og det personlige ansvar, det kommer til at fylde rigtig meget her i 2012. Det er i hvert fald mit bud på det her. Når vi står i de her forskellige udviklingsfaser, og det har jeg i hvert fald oplevet fra mit eget liv, så er det tit sådan, at så har vi en tendens til måske at kravle ned i navlen og se det hele fra mikroplan. Og der er det jo herinde, hvor vi er inde og ligesom give vores partner skylden og kan ikke se vores egen andel i tingene. Men hvis vi trækker os op på makroplan og ligesom i vores højere selv, og lader være med at gøre hverken os selv eller vores partner forkerte, men ligesom tager ansvaret for at se både os selv og partneren i det højeste, så er det faktisk muligt at skabe udvikling, uden at der begynder, uden at der er behov for, at der kommer alt det her turbulens, som vi tit oplever. Et af de områder, hvis man for eksempel, når jeg tænker på, hvis jeg læser et horoskop, så har jeg nogle gange oplevet, at der står, at der vil være et brud på vej i den fysiske verden, ikke også? Og det jeg tænker, det er, eller det jeg har oplevet i hvert fald, det er, at for mit vedkommende de sidste 10 år, der har det faktisk ikke været et fysisk brud, altså i den ydre verden. Der har faktisk mere været tale om, at det har været ligesom et indre brud, der har været, altså noget opgør, jeg har gjort med de indre selvbilleder, jeg har. Og så har jeg så været så heldig stillet af min partner, som sidder på den anden side af kameraet lige nu, at han så har været på samme race som mig, så det faktisk har betydet, at vi et eller andet sted har kunne møde hinanden på en ny ren jord. Og det er jo ikke noget, man bare gør én gang, eller det gør jeg i hvert fald ikke. Jeg oplever i mit parforhold, at det er noget, der sker af og til. Hver gang jeg tager en ny uddannelse eller en workshop, så sker der jo et eller andet inde i os, ikke? Det jeg tænker her, det er blandt andet, at mange af de, når der eksempelvis står, at vi, det her med, at der sker et brud, og at vi måske vil møde en ny mand eller kvinde. Der stod faktisk for nylig det i mit horoskop, det her. Så tænker jeg, jamen det er også sådan, det føles, fordi at når jeg har lavet det indre arbejde, der er inde i mig, og min mand så gør det samme, så er det faktisk som om, det er to nye mennesker, der mødes. Så nogle gange, når vi læser de her ting her, så handler det måske mere om en metafor for, at der er noget transformation på vej, end det måske handler om et egentligt brud. Og der tænker jeg, at det for langt de fleste, hvis vi ikke har gjort det her arbejde inden, og spørgsmålet er, om der er nogen af os, der har det, så vil vi tiltrække situationer og relationer, som ligesom kan vise os, okay, her lader jeg mig styre, eller her er jeg inde og styrer et andet menneske. Og når jeg taler om at styre, så er det jo de her små ting med, det kan være den her med alt, hvad jeg har gjort for dig. Det er sådan en god måde, det her martyrkort, vi kan kaste ud, ikke? Som jo egentlig er at styre vores partner. Når jeg taler om at styre vores partner, så er det ikke den her med, at jeg siger, det her det er min kærlighedsvision. Har du lyst til at følge mig, så skal du være velkommen. Der taler jeg ikke om at styre, og det kan godt for nogle mennesker opfattes sådan. Men for mig at se, så handler det mere om, at vi står og er 100% tro over for, hvad det er for en kærlighedsvision, vi gerne vil have. Og der er det jo op til partneren, om partneren så har lyst til at følge os, eller vi skal gå vejen alene eller med en anden. Så det kommer til, så de her ting kommer til at handle meget, og der ringer lige en telefon der. 2012 kommer meget til at handle om den personlige frihed og det personlige ansvar inden for parforholdets rammer. Og hvis du
Hvis du tilmelder dig vores nyhedsbrev, så vil du faktisk have mulighed for, så vil vi løbende dele af de erfaringer, vi selv gør os. Så det håber jeg, du vil, og så håber jeg, at vi mødes en dag ude i den virkelige verden også.